Hej derude. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan lave sin egen kompostte, som man kan bruge til at vande sine planter med. Og selvom man kalder det for en te, så det er altså ikke noget, man selv skal drikke, men det er noget, der skulle være rigtig godt at vande planterne med. Jeg har fået et spørgsmål vedrørende det her kompostte fra en af mine videoer, nemlig. Eller, det har jeg faktisk overhovedet ikke, men jeg vil godt vise jer, hvordan man kan lave det alligevel. Det, man skal bruge, det har jeg til at stå hernede foran. Og man skal bruge en beholder, man kan brygge i, og den her beholder, den kan indeholde ca. 50 liter. Man kan også lave det i meget mindre størrelsesforhold, eller en mindre portion i en spand. Men i den her, der har jeg fyldt vand i, og det er simpelthen det, man skal brygge teet i. Det, man så skal bruge, der er faktisk to hovedingredienser. Det er noget kompost, og det skal helst være sådan noget kompost, hvor ormen har levet i, fordi det, man skal bruge ved den her kompostte, det er faktisk bakterierne og mikroorganismerne, der er i den her form for kompost. Det er egentlig det, man skal tilføre planterne. Det er ikke så meget gødning, men mere det her med mikroorganismerne. Så skal man bruge noget melasse, og melasse, det er et restprodukt fra sukkerindustrien. Man kan købe det i velassorterede supermarkeder. Jeg har købt sådan en dunk med 10 liter i, tror jeg, der er i. Og den har jeg købt i sådan en butik, der sælger foderstoffer til dyr. Og det er så det, jeg bruger. Så tilføjer jeg faktisk også en lille smule komøg. Og det er simpelthen bare for at give en lille smule næring til den her kompostte. Ellers så kan man faktisk godt nøjes med, med komposten og melassen. Det, der så er vigtigt, det er, at når det her det skal stå og brygge hernede i, så skal man tilføre en masse ilt. Og det er enormt vigtigt, at der bliver tilført masser af ilt, fordi det er de her gavnlige bakterier, vi skal have fat på, og de kræver en masse ilt. Og der har jeg sådan en pumpe her, den kan pumpe ca. 20 liter i minuttet. Jeg vil sige, at til sådan en portion som den her, der vil en almindelig lille akvariepumpe, det er ellers i hvert fald lidt. Og det kan let gå i gang med at begynde at rådne, i stedet for at brygge. Og det er man faktisk ikke i tvivl om, for så snart det begynder at rådne, så begynder det at lugte rigtig slemt. Og det skal det ikke. Det skal bare lugte kompost, og så kommer det her så til at lugte en lille bitte smule også af en kogødning. Men det er jo det, jeg putter i også. Jeg har med mine begrænsede evner inden for håndarbejde syet sådan en pose her, noget groft stof. Og der vil jeg komme komposten og komøgen i, og så sænker jeg det ned i vandet, og det binder en knude om og hænger det på en pind, og så kommer jeg ellers med lassen i, og så sætter jeg det bare til at pumpe, sætter pumpen i gang, og så skal det stå og brygge i 24 timer. Men i det her kompost, der er der sikkert også en masse orm, og det vil der faktisk også være i det her, som zoologisk zoomer på det her, hvis det er til. Og de orm, de kan altså godt klare turen i sådan en pose her og ned i vandet. Så længe der bare bliver tilført masser af ilt, så kan de godt overleve. Men jeg tilfører altså det her kompost ned i posen. Og igen, altså sådan noget frisk, aktivt kompost, det indeholder en masse mikroorganismer. Og det er ligesom dem, vi skal have opformeret i det her kompostte. Så giver vi lige en ordentlig portion. Sådan der. Og så tilfører jeg lige lidt kogødning. Og det er for at give lidt nogle næringsstoffer. Det her kompostte, det bliver jo ikke sådan, altså det bliver jo ikke en kraftig gødningsvand. Så med den smule kogødning, der kommer til her, så er det altså ikke sådan, at man kommer til at overgøde sine planter. Så man kan egentlig vande med det ret jævnligt, uden at man kommer til at tilføre for meget gødning. Sætter vi den væk. Så har vi lavet sådan en pose her med kompost og gødning. Og der binder jeg lige en knude omkring. Og når man er færdig med at brygge det her, så kan man bare komme indholdet på posen her ned i sin kompost igen, så får komposten også tilført noget kogødning, der ikke er helt vasket ud, og ovenligt det kommer tilbage igen. Ellers så skal det bare lige sænkes ned i vandet, og den skal ikke ned og stå ned på bunden, men den skal sådan lige hænge frit i beholderen, så der også kan komme luft ned under. Og ellers bare lige omkring en pind.
sådan der. Så tilføjer jeg cirka 3 dl melasse til den portion her, der er cirka 50 liter. Ja, lige hvor meget melasse man skal komme i, det kan man sådan vurdere selv. Men altså, det er noget restprodukt for det her sukkerindustri, og det er altså noget, som de her bakterier, de ligesom kan leve af. Nu hælder jeg lige lidt vand her, jeg lige røg det op, så er det lidt nemmere at løse. Og så er det ellers bare at sætte pumpen i gang, og så få sat gang i bryggen her. Vi skal stå og brygge i cirka 24 timer, så vi laver lige en opdatering på det her i morgen eftermiddag, når det her får lov til at stå og brygge. Men igen, så er det altså vigtigt, at der skal bare masser af luft til. Virkelig, virkelig. Altså få fat i en kraftig pumpe, eller hvis man køber nogle akvarier på, måske lige have et par stykker. Det kan ikke få for meget luft. Det kan nemmere få for lidt luft. Så står det og kører hernede i. Men det her kompostte, det kan godt være, at det er sådan lidt mere et religionsspørgsmål om det virker eller ej. Altså, der er mange, der taler rigtig varmt for det, og der er også nogen, der mener, at det ikke har nogen yderligere gavnlige effekt, end bare at bruge almindelig vand. Jeg tror på det, og om ikke andet, så er der en lille smule kogødning der i, og der er også nogle næringsstoffer i det her kompost. Så jeg tror på, det virker, og jeg vil sige, at de planter, jeg har vandet, de har også taget rigtig godt imod det. Men det gør, at vi lige kan få filmet hernede i, og så lige se, hvordan det ser ud. Det gør det bare, at det skal løfte kameraet, så tænker vi op. Ja, men sådan ser det ud. Og det, jeg har læst mig frem til og sådan, set ellers, det er, at hvis de her mikroorganismer de skulle være i gang, så skulle de gerne begynde at lave sådan noget, at der skulle komme noget ekstra skum heri, som skulle være tegn på de her mikroorganismer, der er i fuld gang med at formere sig. Så vi laver en opdatering lidt senere. Hej igen. Nu har komposttæen fået lov til at brygge i 24 timer, og nu kan vi lige prøve at se, hvordan det ser ud med den. Og det ser ud som om, at der har været godt gang i mikroorganismerne og bakterierne og sådan noget. Det har i hvert fald skummet rigtig meget, og det har endda været helt heroppe, hvor det ligesom er skummet så kraftigt, og det ligesom er røget lidt ud over. Så nu er det bare at tage luftpumpen op og sækken op med komposten i, og komposten ryger jeg tilbage i min kompostbeholder, og så kan det gøre gavn der vil være nogle orm deri. Og jamen, de kan jo sagtens overleve, og de klarer den fint. Og så er det så lige med, hvad man skal bruge det kompost til dertil. Altså, det er rigtig godt at vande sine planter med, og jeg ved, der er nogen, der faktisk sprayer det på deres planter, fordi det skulle give sådan en biofilm på planternes blade, som skulle være med til at beskytte planterne. Det vil jeg så ikke gøre med den her kompost til her, fordi jeg har haft noget komøtter i, så så jeg vil simpelthen bare bruge det som næring til rødderne. Og det gavnlige, det skulle jo være de her bakterier, som lever i, komposten. Og det skulle jo være med til at gøre, at de næringsstoffer, der er i jorden, skulle være direkte tilgængelige for planternes rødder. Så det skulle jo bare være så godt. Og så er det vigtigt, at man får brugt sin kompostte ret hurtigt. Får den lov til at stå uden tilførsel af ilt, så vil den begynde at få rødderne, og så vil det være de anaerobe bakterier, der tager over der, og for det første så vil det ikke lugte ret godt i løbet af kort tid, og det vil ikke være de her gavnlige bakterier, vi får vandet med, som der egentlig er meningen med den her kompostte. De her 40-50 liter, jeg har brugt, jeg plejer at bruge dem med det samme, jeg bruger dem i mit drivhus, i mine planter ude på terrassen, og plejer faktisk også at vande hækken med det, der nu er tilbage. Men jeg må bare i gang med at vande med det her. Ha' det godt derude. Fred og kærlighed herfra. Hej hej.